Hej og velkommen til den her video. I dag er Olivia 4 uger gammel, altså 1 måned gammel. Og i dag vil Amanda og jeg lave karse. Så det er det, der skal ske i denne her video. Hvis du ikke allerede gør det i forvejen, vil du meget gerne gå ned og trykke på abonner-knappen. Det er fuldstændig gratis og helt uforpligtende at gøre det. Og det vil gøre os rigtig glade. Olivia, hun ligger lige herinde i vores seng og er ved at vågne. Hun ligger her ved siden af mig om morgenen i hvert fald, og om natten så sover hun så i slyngevuggen. Men hun er lige ved at vågne. Hun skal til at have lidt tøj på, men jeg tænker egentlig bare lige, at I kan få lov at se hende, når hun er vågnet. Så er Olivia altså vågnet her, og hun har fået lidt tøj på. Og i dag er du en måned gammel, Olivia. En hel måned. Jeg synes altså, at tiden den er gået rigtig hurtigt med dig. Åh, er vi lige ved at vågne? Vi er lige ved at vågne, ikke? Yeah. Og du er simpelthen så fin. Skal vi lige mavetræne? Åh, oh, ja, så nyser vi lige lidt. Skal vi lige mavetræne lidt? Hva? Det gør vi jo hele tiden, så du bliver rigtig stærk. Ikke? Du skal blive stærk. Så du kan gå hurtigt, ligesom dine søskende. Ja, og kravle og sådan noget. Her, vi skal lige vågne. Lille Olivia. Du er sød. Hov. Jamen, I siger mange lyde, når I er så små. Det gør I altså. Og du er så fin. Med dine små fusser. Ja, du er så fin. Skal vi lige få dig om på maven? Så er vi altså lige kommet om på maven. Så vi lige kan træne lidt. Ja, så kan vi lige træne lidt. Ja, det er ikke altid helt sjovt, men det skal vi altså. Vi skal træne hver dag, mange gange om dagen. Er det ikke rigtigt? Du er så fin. Du er så fin. Du er lige stået op, kan man godt mærke. Men i dag er du altså 1 måned gammel. 4 uger gammel. Du er? Du er 1 måned gammel? Ja, du er så. En hel måned gammel. Hej. Du er så fin. Og det der, det var den første body, du havde på, da du blev født. Ja. Yeah. Den første lille bodydragt, du havde på. En fin lille pige. Olivia. Ja. Yeah. Hosa. Ej, hvor er du træt, hva? Er du lidt træt? Så Olivia er lige kommet ned af sit legehjørne hernede, hvor hun kan ligge i sin babynest her og lige vågne lidt op. Men du er så sød. Du er sød. 1 måned gammel. Lille baby. Du er stadigvæk lidt træt. Du er stadigvæk lidt træt. Hvis man ærer hende her, så falder hun lidt i søvn. Så er hun lidt træt lige nu. Er du lidt træt endnu? Ja. Godmorgen. Olivia, kan du lige vente dig? Kan du lige vente dig? Nu var det ikke så længe inden Amanda og mig, vi skal lave karse. Ja, og så skal du vist ind og sove lige om lidt igen. De sover rigtig meget, babyer, her i starten. I går, du sover lidt meget. Du sover lidt meget. Vi vil gerne have dig med i nogle videoer. Det er derfor, jeg prøver at filme lidt. Det er fordi, jeg gerne vil have dig med i nogle videoer. Videoer? Ja, fordi nu Olivia er jo også kommet til verden. Nu skal hun også være med i videoer. Så ligger du lige der og kigger lidt på dit legetøj, Olivia. Du har også noget fint legetøj. Så fint. Og alle mulige ting, der kan sige noget. Ja. Vi har lige gjort klar til, at vi skal lave karse her. Vi har noget vat, og så har vi sådan en potte her. Ja, og det der, det er karsen. Det er frøene. Og så har vi også noget vand. Så vi skal altså først have lagt noget vat ned i denne her. Og det skal blive lidt vådt, og så kan du drysse det derpå. Ja. Er du klar til at komme i gang med at lave det? Ja, vi skal først have det der ned i denne der. I den der krukke. Og så skal vi have gjort det vådt med noget vand. Og så skal du putte de der frø ovenpå. Jeg skal putte dem ovenpå. Ja.
video. Nu er vi klar til, at du skal lave det. Du skal lave det. Vi starter lige med at åbne denne her pakke vat her. Pak det her vat. Og så skal du putte vatten ned i. Ja, godt med vat ned i. Og lidt mere måske. Ja, meget på det på. Er det lidt hvidt? Ja, og en lille smule mere, tror jeg. Og så tror jeg, det nok, så skal du have vand i. Så tager vi lige vandet her. Og du hælder. Ja. Hælde. Så bliver det helt vådt. Så skal vi lige på det. Kan du så lige trykke lidt ned i det? Med hænderne. Ja. Yes. Tryk rigtig godt. Skal du have mere vand i, måske? Ja, jeg vil have. Skal du have lidt mere vand i? Så kan du lige få lidt mere vand i her. Bliver du helt våd? Og du får vand på fingrene. Ned i med det. Og så skal der vist lidt mere vand i. Så synker det helt sammen. Kan du se det? Så tryk lige lidt mere. Ja. Yes. Så skal vi nemlig til at have frøen i, Amanda. Ja, sådan holde. Ja, jeg åbner den lige for dig. Så vil den holde det. Og de skal bare drysses lidt ud over det hele. Og du skal ikke bruge dem alle sammen, men tæt på. Så skal du, du skal bare hælde lige så stille. En lille smule. Hold op, og hold op, du har mange skat. Så se her. Så skal du lige sprede dem lidt. Kan du sprede dem lidt med fingrene? Og hun brugte cirka halvdelen af den her pose her. Så vil du sprede dem, så de kommer lidt ud over det hele. Kan du være det? Er det godt? Ja. Det er små frø jo. Ej, jeg mønter lidt. Jamen, pyt med det. Så skal vi bare lige gøre sådan. Så skal vi lige dut. Kan du gøre sådan med fingrene? Dut. Og så gror det jo. Så skal du huske at vende det. Jeg tror faktisk godt lige, det kan have lidt mere vand, Amanda. Mm. Kan vi lige putte det mere vand i? Jeg må lidt med det. Ja. Putter vi lidt vand ovenpå her. Sådan. Jeg tror, de her frø her, de sidder lidt på fingrene. Ej, jeg tror det. Ja, det tror jeg, vi skal lige sprede det lidt hernede. Så nu ser det altså sådan her ud. Og nu skal den bare stå ude i vinduet, ude i køkkenet. Så kommer der karse. Nå, så kommer der sådan noget her, karse her. Kommer sådan noget. Ja, så skal vi huske at vande den hver dag. Den har behov for meget vand. Og den er meget tung. Ja, den er meget tung nu, fordi du har puttet alt det vand i. Ja. Ja, så nu skal vi bare have den ud i køkkenet, så kan den stå derude. Ja. Tak. Så fik Amanda og jeg altså lavet karse, og vi tænker egentlig bare at afslutte denne her video her og sige tusind tak, fordi du har set med i denne her video. Husk at like og abonnere, og ellers ses vi bare i vores næste video. Kan du have det godt?